mor og far. Vi er kommet sent hjem. Ude i skoven med. Ej, det er altså ikke okay. Du skal ikke råbe med børnene. Nå, lille hej. Ikke tag mine børn. Hans! Er du okay? Hans, vågn op! Det var en prank. Det får du irriterende, Hans. Kom. Hey Grete, vi hører en vittighed. Ja. Bang bang på. Hvem der? Hans. Hans, hvem? Hans, du er ikke med. Nej, Hans, hold nu op. Hans! Hans! Hans, hvor er du hen? Hans! Hej Grete! Hans! Jeg voller, jeg spiller jer op, og så når jeg har fået job, så spiser jeg. Hvad var det, han sagde? Han sagde, at vi spiser og dræber. Fuck jer. Voller, jeg er ikke færdig med jer, jeg kommer tilbage til jer. Nej, jeg vil slå. Nej, jeg slår dig. Jeg vil slå. Er du død, Grete? Det ser sådan ud. Ej, Grete, kan vi gøre for en dæpper? Okay, så gør du. Tager Hans og Grete i stedet med heksen Lars og Markus, der er et menneske, så kommer vi med til eftertid.